Hej, jeg har lavet nogle sindssygt lækre produkter sammen med en fyr, der hedder Birke, oppe på Island. Der er tale om lakseryg, det vil sige fuldstændig ren ryg. Der er ingen skind, der er ingen ben. Det er bare lige til at skære nogle super nemme skiver. Følg med her. Hej, velkommen til. Jeg skal vise jer en helt simpel anretning, hvor det er vores arktiske laksefilet, der er i hovedrollen. Der er tale om lakseryg, så der er ingen ben, der er ingen skind. Det er simpelthen bare at skære i skiver på de her 2-3 mm tykkelse. Det er ret nemt. Her har jeg en puré lavet på fennikel. Jeg har simpelthen bare taget fennikel som det her over, halveret det, skåret toppen af, og så har jeg bagt det i et dobbelt af staniol inde i ovnen i cirka en time ved 170 grader. Blendet det med olivenolie og salt og peber, så jeg får sådan en kompot eller puré, om man vil. Den lægger jeg lige 2 skefulde af, og her er der faktisk halvanden fennikel. Jeg lægger min laks ovenpå, så man kan se, hvor flot den er. Her har jeg lidt fennikel, som jeg har høvlet i meget, meget tynde skiver med et mandolinjern. Jeg har lidt plukket kørvelblade. De har begge to den her meget, meget fine anis-smag. Kommer lidt salt. Lidt peber. Lidt olivenolie. Helst ikke for kraftig. Og lidt citronsaft på. Det blander jeg. Den smider lidt. Og så er det ellers bare at anrette fennikelsalaten oven på laksen. Sådan der. Og på den måde, der har man vores arktiske laksefilet, den rene ryg, serveret med en lille fennikelkompot og en rå salat, rå fennikel med kørvel. Velbekomme.